Jeg hedder François Bellemare. Jeg kommer fra Montreal i Quebec. Og jeg har fået idé at lave i dag det interview med de fire medlemmer, de fire beboere, der her for nylig blev valgt fællesmøde på Christiania, for at være og sidde i Fonden Christiania bestyrelsen. Og så vi inviterer Ronja, Andreas, Claus og Chai. Ronja kommer allerede, for hun kunne ikke nå det at komme i dag. Hvem ville så bryde isen? Okay. Ladies ja. First. Jeg hedder Chai. Jeg bor Rødsolsplads, som er et område i Zürich. Og der har jeg boet i noget, der snart er 8 år. Så siden jeg var 29, det gør mig i dag, 37. Og du arbejder på Christiania? Jeg arbejder i Christianias selvforvaltning og arbejder i bygkontoret, både som eller vandansvarlig og vikar som sekretær. Aha. Og jeg bor sammen med min datter, som snart bliver 13. Før har jeg arbejdet i kulturliv på Christiania. Mm-hmm. Jeg har også førhen arbejdet i selvforvaltning. Jeg har arbejdet i børnehaven. Og har nok haft min daglige gang på Christiania, siden jeg var 17, 18. Så i lidt over 20 år. Og jeg hedder Claus. Jeg er 54 år gammel. Jeg har boet i Christiania siden 1992. Og jeg bor i Bananhuset, som ligger i Mælkebøtten. Og ja, og så jeg arbejder til daglig i et byggekollektiv, som ligger på Nørrebro. Og derudover arbejder jeg også som arborist. Spændende. Ja, jeg hedder Andreas Bennetsen, og jeg bor på Norddysen sammen med Margit og min søn Sejer. Og jeg har boet på Christiania i knap 11 år. Jeg er musiker og komponist af uddannelse, og det er også det, jeg arbejder med. På Christiania er jeg også kulturarbejder, kan man sige, og aktivist. Uh-huh. Altså, hvis vi sammenligner boligsituationen i Storkøbenhavn på den anden side, Storkøbenhavn, hvor boligpriserne stiger hele tiden. Hvis vi sammenligner situationen derover til Christiania, hvad er så det vigtigste, der skal bevares herude på Christiania, efter jeres mening? Jeg må svare bare hurtigt. De grundlæggende kan man ikke spekulere i boligens værdi, som man kan i resten af Danmark. Altså det er ikke alle boligformer, man kan eksperimentere, eller man kan spekulere i værdien, men ejerbolig, andelsbolig, er jo været udsat, eller er jo en genstand for utrolig meget spekulation. Alle har købt ejerbolig de sidste mange år med den forventning om, at de kan sælge den videre og tjene penge på den. Sådan set har vi alle sammen været med i det spil. Og det samme med andelstanken er også flyttet over på, at man får en kapitalgevinst hver gang, man sælger sin bolig videre. Den spekulation har vi jo ikke på Christiania, eftersom boligmassen er ejet og administreret af Christiania, og ikke af os selv individuelt. Så jeg står ikke til at have en kapitalgevinst på at videresælge min bolig, og det synes jeg er noget af det vigtigste, vi skal bevare. Mm. Og altså, Chai eller Claus, har I noget til at sige om det prioritet, der skal... Men det er jo præcis det, at man undgår spekulationen, der gør, at huslejen holdes i et niveau, hvor man kan sige, at alle kan spille med. Og hvis alle kan spille med, så er det, at man får en meget bredere variation på, hvem man har som naboer. Så får man ikke de her, kan man sige, strømlinede bykvarterer, hvor der kun bor én type menneske eller én social klasse, hvor de har enten råd at bo der, eller har ikke råd at bo andre steder. Altså på den måde sikrer man ligesom også, at der er en blanding, mm-hmm. hvor man både har meget rige mennesker med uddannelse og banklån og sådan, som normalvis, kan man sige, ville fungere, men også socialt belastede mennesker, som ikke måske ville kunne leve lige så socialt godt, som de kan, når de bor på Christiania. Man sikrer, at pensionister kan blive boende i deres bolig, når de bliver gamle. Man sikrer, at unge mennesker kan bo i en anden form for bolig, end bare en meget lille, kompakt studiebolig. Altså, man sikrer, at det blandes.
og ting bliver som regel godt, når man blander det. Forhold mellem bolig og fællesskaber og forskellige situationer. Ja. Og hvad vil du sige, Claus? Nu spurgte jo specifikt til boligpriser. Ja. Og altså Christiania er jo opstået som et boligsocialt eksperiment. Det var en tom kaserne, som blev besat, fordi der var stor boligmangel. Specielt billig boligmangel var der. Og det går jeg som en rød tråd igennem hele Christianias historie. Og 2004 med den Christianialov, som Folketinget har vedtaget der, var der lagt op til, at staten skulle af med sit ejerskab. Og det store spørgsmål var, hvem der så bliver den fremtidige ejer. Og vi var interesseret i at undgå mulighed for spekulation i boliger, og derfor var vi nødt til at vælge en ejerform, som er fælleseje, således at den enkelte Christianit ikke er i stand til at sælge sin bolig med gevinst. Uh-huh. Og det er så den her fond, som vi tre er blevet valgt i bestyrelsen for. Og nu i dag, boligpriserne i Christiania stiger selvfølgelig også fordi vi har haft et stort efterslæb med at renovere vores huse, som vi har været indhentet nu. Og det gør selvfølgelig, at det også bliver dyrere at bo her. Derudover så skulle vi selvfølgelig også betale for at købe hele Christiania, og det er også noget, der er for dyrere. Og udover det, så har vi også en offentlig sektor. Altså det vil sige, at vi har en masse offentlige ansatte her i Christiania, som også skal betales via huslejebetalingen. Uh-huh. Men det er alle sammen nogle ting, vi i en stor udstrækning selv kan tage indflydelse på, hvor meget vi vil stige i husleje. Og selvom vi er steget, og selvom vi er blevet ved med at stige, så ligger vi væsentligt under det niveau, som der er i resten af København. Mm-hmm. Altså, jeg vil sige 50% cirka. Så meget. Ja. Mm-hmm. Ja. Der er et andet tema, som er ikke så klart, ikke så nemt at forstå. Det er fondsbestyrelsens roller. Og hvad kan de forskellige medlemmer i bestyrelsen lave, når de begynder deres mandat? Hvem kan så forklare vores seere om fondens rolle og fondens bestyrelses rolle? Claus? Altså, nu er det jo en uge siden, vi er blevet valgt i bestyrelsen, og vi er ikke blevet konstitueret endnu, så der er en masse ting, vi ikke ved endnu om bestyrelsesarbejde. Ja. Sådan overordnet kan man sige, at før fonden blev stiftet, eksisterede Christiania ikke som juridisk person. Det er først med stiftelsen af fonden, at der er en juridisk aftalepart, som er fonden. Det vil sige, alt hvad der har med ejerskab at gøre, med bank, med låntagning og med myndighedskontakt, der er fonden en spiller. Men det er meget magtpåliggende for Christiania som fællesskab, at fondens bestyrelse ikke bliver en slags regering for Christiania. Altså det vil sige, at de personer, der sidder i bestyrelsen, de har primært en formidlerfunktion, og ikke en selvstændig agerende funktion. Ja, så i andre ord, det er simpelthen forskelligt end for eksempel en kommuneråd i en landsby på 1.000 mennesker, eller 800 mennesker, ja, hvor reglerne er temmelig klare om, hvordan fungerer kommunerådet. Vi er ikke noget bystyre. Nej, det er ikke noget bystyre. Det er ikke det, jeg mener. Her, det er mere altså, lidt sådan flydende og lidt uformal, hvad kan være jeres roller? Man kan sige, på den måde har vi ingen beføjelse til at hverken det ene eller det andet. Altså, fordi det også er konstateret sådan, at fonden egentlig ikke træffer beslutninger, som ikke anerkendes af fællesmødet. Så på den måde er fondens rolle at gå fra myndighed til fællesmøde og sige, der er det her spørgsmål. Så må fællesmødet tage en beslutning, så kan fonden sige, okay, vi bærer beslutningen
tilbage ud i verden og siger, det er Christianias beslutning. Men ikke som andet end det. Ja, vores mandat er jo ikke, at vi repræsenterer nu Christiania. Vores mandat er, at fællesmødet har givet mandat til, at der er en bestyrelse til at bestyre fonden. Ja. Oprindeligt. Det er det oprindelige mandat. Og det er jo det, vi skal holde fast i. Det er, at vi ikke skal gå ud og agere i netop som en kommunalbestyrelse, som er valgt for en periode, og i den periode behøver man så ikke at forholde sig til sine vælgere, så at sige. Men vi er jo sådan set nødt til at forholde os til vores vælgere hele tiden, fordi vi er ikke valgt til en magtposition, vi er valgt til en repræsentativ eller repræsenterende, ja. Som en mellemled, ikke? Ja, selvfølgelig. Hvis en lille sidebemærkning er, at bestyrelsen af Christianiafonden består af 11 personer, hvor de 6 er eksterne medlemmer, og de 5 er christianitter. Det var, da fonden blev stiftet, der var det den myndighed, der godkender stiftelsen af fonde, Erhvervs- og Selskabsstyrelsen. De havde som krav, at christianitterne ikke var i flertal i fonden, ja. Altså i fondens bestyrelse. Så ja. vi er 5 ud af 11. Og samtlige eksterne medlemmer skal godkendes for ikke at, kan man sige, have økonomisk interesse i Christiania, eller der er sådan nogle klausuler for, hvordan ja. Man kan få lov at være ekstern medlem. Ja, det forstår jeg godt. Men hvis vi tager for eksempel en lidt mere præcis tema. For eksempel folk har fortalt mig, at de er lidt bekymret over, hvad de kan gøre, for eksempel i angående huserne i en blå karamel og en bjørneklo, som efter aftale med staten skal rives ned om måske 2 år. Ja? Er det et tema, som fonden i sig selv, ja? Før man snakker om bestyrelsen, om fonden i sig selv kan handle? Er der noget, der kan forhandles med staten i forhold i det præcis tilfælde med det der hus? Ja, der kan en anden del forhandles. Altså, der bliver også forhandlet. Vi har ikke været en del af de her forhandlinger endnu, men det kommer vi måske også til. Og vores mål er selvfølgelig, at der ikke skal rives nogle huse ned i den blå karamel. Har I lidt rum for at ordne noget på fonden? Det kan vi ikke svare på. Nej. Det blev ikke snakket for eksempel i sidste med de. Altså det er et emne, der har været kontinuerligt gennem det sidste lange stykke tid, både på forretningsudvalgsmøder, bestyrelsesmøder, på vores interne kontaktgruppemøder osv. Fordi det er jo et stort fokus og et stort emne, netop ikke at rydde de huse. Altså ønsket er jo at bevare Christiania i sin helhed, og også med de huse. Ja. Det kan man jo mærke på fællesskabet, Christiania. Vi har jo ikke lyst til, at de her huse skrives ned. Vi vil gerne forhandle os frem til en forbedring af den aftale, vi har indgået med staten, sådan at vi får lov til at beholde det her og tage ejerskab over det, fordi de ligger jo også på lejet jord, fordi vi har delt noget af Christiania er ejet, og noget af det er lejet. Mm-hmm. Og vi vil, altså, som jeg forstår det på de områdemøder og fællesmøder og sådan noget, så vil vi gerne frem til, at vi ejer det hele, hvad vi kalder Christiania, og så vi selv kan bestemme, om der skal rives noget ned. Fordi det er jo ikke en holdbar situation. Mm-hmm. Så til at nå det, og kunne nå det er ligesom, kan man sige, at det skal skifte fra en juridisk terræn til en mere politisk terræn? Det er jo et gråzon, det kører hele tiden. Christiania startede som et politisk eksperiment, politisk størrelse, er blevet en juridisk størrelse, men der foregår i generelt en forhandling om aftalens udmøntelse, og også hvordan aftalen, om der skal være nogle ændringer til aftalen med staten. Og det er jo klart, det er jo politiske forhandlinger. Ja. Selvfølgelig er det. Så også et spørgsmål, at der er nogen, jeg har hørt, der har stillet kommentar, at i Storkenhavn, der er en stærk gentrificeringsproces i gang. Det har været i mange år. Det koster altså utrolig mange penge for at kunne købe sig en bolig. Her på Christiania er der en slags ligesom en langsom gentrificering, eller er det for meget at snakke om jeres situation som en langsom gentrificering? Er det sådan, at i den korte fremtid det bliver sådan umuligt for fattige mennesker
at kunne bo her, og det ville være langsomt ligesom en mellemklasse kvarter. Jeg forstår godt spørgsmålet. Det er, må jeg sige det? Ja, det altså, må gerne. Der er forskellige svar, der ligger i det spørgsmål. Altså, det ene er selvfølgelig, hvordan beboersammensætningen er. Og der er det jo sådan, at hver gang en bolig skal videregives til nogen efter fraflytning eller dødsfald, så er der rigtig mange folk, der søger om den bolig. Det er mellem 25 og 50, 70 mennesker, der gerne vil have den bolig. Mm-hmm. Og Christiania er delt op i 14 områder, og det er beboerne i det pågældende område, der beslutter, hvem der får den ledige bolig. Det er klart. Og der er det jo sådan, så har man forskellige grupper. Man kan godt dele ansøgerne lidt op i grupper. Der er en gruppe af folk, der bor på Christiania i forvejen, men gerne vil flytte internt. Så er der en gruppe, der er boligløse christianitter, fordi de på grund af skilsmisse eller nogle andre årsager. Så er der en gruppe... Eller de yngre. Så er der en gruppe, der er Christiania-børn, der er blevet voksne og gerne vil flytte hjemmefra af deres egen bolig. Så er der en gruppe af folk, der arbejder på Christiania, men ikke bor her, men gerne vil bo her også. Og så er der en gruppe af folk, man ikke kender. Så blandt de første fire grupper er der rigtig mange gode kandidater allerede. Og man har også en tilbøjelighed til at ikke nødvendigvis invitere sociale problemer. Man vil helst have folk, der er velfungerende og bidrager til fællesskabet osv. Så på den måde, hvis ikke man indbygger nogle sociale klausuler i boligtildelingsproceduren, så ender man faktisk med noget middelklasse. Det der er ikke en økonomisk årsag til, det er mere en social årsag til. Derudover så har man jo det økonomiske aspekt, og der har vi nogle udfordringer i forhold til, hvordan vi renoverer vores boliger, og hvordan vi finansierer renovering af vores boliger. Uh-huh. For at undgå, at der bliver for stor spredning mellem boliger, der bliver dyre, og boliger, der bliver billige. Det er noget, det er blevet problematiseret nogle gange, men vi har ikke fundet en måde at løse det her problem på, eller bekæmpe den udfordring. Er der mulighed i kort fremtid at se, at der bliver bygget flere boliger på Christiania? Er det muligt, og er det for kompliceret i forhold til alle reglerne, der går omkring voldanlæger, de fredede bygninger eller lånemekanismer, for eksempel? Ne? Ja, man kan sige... Hvis Claus fortæller, at der er mange mennesker, der søger en bolig hver gang, at den bolig, der bliver ligesom fri, det betyder, at det vil være mange kandidater, der vil gerne bo i nye boliger. Det kunne være ungdomsbolig, det kunne være ældrebolig, det kunne være børnefamiliebolig. Men kort svar, ja. På toppen af huset Fredens Ark, som vi sidder i, det bliver jo, er det tre eller fire nye boliger, der bliver bygget der? Okay. Lige pt. Så det, og i hvert fald min opfattelse er, at det længe har været, faktisk siden vi lavede i 2012 aftalen, ønske at få flere boliger. Altså bredt i Christiania er der et ønske om det. Om vi når der til, det har vi så forsøgt, kan man sige, med cigarkasseøkonomien gennem mange år, at have en lille cigarkasse, der hedder nybyggeri, og sætte penge til side kollektivt og samle i håb om at bygge nye boliger, som ikke blev for dyre at bo i for dem, der skal bo i dem. Det store problem, det er, at altså, vi har med den aftale, vi indgår med staten, der har vi jo også nogle byggerettigheder. Så vi kan godt bygge 20.000 kvadratmeter her på Christiania, hvis vi gerne vil. Okay. Så det har vi retten til. Det er selvfølgelig defineret, hvor de der bygninger kan være hen. Altså, det er ikke hvor som helst, vi kan bygge. Ja. Men den største forhindring i at få bygget de her boliger, det er christianitterne selv. Aha. Fordi christianitterne har jo alle sammen fået nogle privilegier i løbet af tiden. Ja.
de har et hus her, og så har de en have her, og så har de et træ der, og så har de en lille stige der, og så har de en skur der. Og det vil jo kræve, at man afgav noget plads, så man får en ny nabo. Mm-hmm. Så altså jeg er ret kritisk overfor christianitternes privilegieblindhed. Fordi altså for mig det er et NIMBY-samfund her. Det er not in my backyard. Skide god idé med nye byggeri og nye boliger, bare ikke lige her, hvor jeg bor. Så den største udfordring i at bygge nyt, det er at finde byggegrund. Ja. Når man har fundet en byggegrund, så er det alt det andet piece of cake. Ja. Men find en byggegrund, så får du en medalje. Ja, det er også et spørgsmål om, hvilken type bygninger man skal så opføre. Skal det være etagebyggeri, eller enkeltstående huse, eller hvordan det er? Hvad vil folk have, ikke? Altså, hvad vil ødelægge det æstetiske indtryk på Christiania? Det kan man også tænke over. Man kan jo ikke bare sådan begynde at plaster det til med nogle huse, der vil stikke ud helt, helt vanvittigt på arkitektursiden også. Ja. Så, altså, de sidste mange år er København som by vokset med cirka et Christiania om året i befolkningstallet. Okay. Men ikke med et Christiania i areal om året. Ja. Folk bor meget tættere i resten af byen. Vi har ekstremt meget plads her. Ja. Så, i forhold til andre byer. Ja. Helt lidt meget plads. Ja. Så altså, der er christianitterne virkelig privilegieblinde. Der presses altså, de har, når de altså, jeg har oplevet mit eget område, at folk har modsat sig noget nybyggeri, fordi så ville de miste en times morgensol i deres køkkenvindue. Ja. Det er et veto-argument her på Christiania til at forhindre nybyggeri. Og det er noget, som føder en slags stagnation. Altså. Ja. Men der er nogle områder, som har sagt, vi tror, vi har fundet en middelvej, hvor vi siger, her kan godt være boliger. Men så når kan man sige debatten en anden dimension, og det er jo det, der er på en tid frustrerende og på en tid rigtig godt, det er jo, at vi prøver at tage alle de der dimensioner i debatten, fordi det afleder så en debat, der hedder, hvordan må det se ud? Ja, altså, hvad vil jeg kigge på? Skal naturen altid vige for flere mennesker? Skal vi altid have flere boliger? Skal naturen vige? Jeg har jo også en stor, jeg holder meget natur. Mm. Og det er jo også vigtigt, hvorfor det altid skal plastres til. Vi ser det jo bare meget fældet, hvor der er kamp om og få bebygget noget af Amager Fælled, som er fuldstændig vanvittigt, som bare skal bevares til natur. Ja. Altså, der er jo, nye boliger er jo heller ikke svaret på alt. Nej. Ja. Altså. Nej. Hvordan skal det se ud? Hvad må det koste? Hvor må pengene komme fra? Hvem må bo? Hvem skal vi bygge det til? Skal det være gamle christianitter, som skal have måske ikke bo på 5. sal og være 85? Skal det være ungdomskollektiv? Fordi hvem der skal bo i det, også sætter et behov for, hvordan boligen er. Mm-hmm. Og hvordan det skal se ud, har en stor indvirkning på, hvad det koster. Skal det være sådan helt fuldstændig CO2-neutral, bæredygtig byggeri, eller skal det bare stå der i morgen og være noget juks? Mm-hmm. Altså, forhåbentlig når vi, og som regel er det jo også, når vi ruller os ud i at tage de der diskussioner, så finder vi jo en løsning, og finder en fælles måde at gøre det på, der tager højde for alle de der falsetter, men det er enormt langsomt. Det er det. Men ikke alt hurtigt er godt. Jeg har et andet spørgsmål. Jeg var faktisk til stede i den grove hal, dengang at det blev holdt fællesmøde for en uge siden. Og blandt andre argumenter omkring, hvem skal være de nye medlemmer i fondsbestyrelsen, jeg var lidt overrasket, at hvis jeg sammenligner med andre steder i verden, som jeg kender, det vil ofte være, at vi søger, at der er lige så mange kvinder som mænd. Andre steder har vi en diversitet over etniske oprindelser. Har vi en diversitet i seksuel orientering eller alt det. Men for en uge siden, altså i onsdags, det blev snakket meget om generationsskift. Og jeg vil gerne høre, om I synes, at det er relevant, eller ej, at sige, at nu det er en stor udfordring på Christiania, det tema med generationsskift. Er det det, eller ej?
Altså, det er ikke det første, der falder mig ind. Nej. For mig er det et vagtskifte. Okay. Altså, det er tid i den her bestyrelse. Det er en, ja, nærmest en borgerpligt. Og nu er der blevet nogle pladser ledige, og så er det blevet fyldt op med nogle andre igen. Og den fornemmeste opgave egentlig at være i bestyrelsen, det er at sørge for, at den menige kristianit opfatter fonden som sin fond. Som? Som sin fond. Ja. Altså, der er mange kristianitter, der opfatter fonden som et fremmedlegeme. Noget, der står oven over dem. Altså sådan ligesom på lige fod med regeringen nærmest. Og så de opfatter det ikke som deres eget. Og, og det er det, der er vores opgave, at sørge for, at folk opfatter det som deres eget. Aha. Det synes jeg i hvert fald. Okay. Ja. Ja, generationsskifte, nej, det tænker jeg heller ikke. Nej. Nej. For eksempel, det bliver sagt meget, og det er så flot, at vi nu har fire nye medlemmer, som er ligesom fire forskellige alder, men I synes ikke, at det er så relevant. Hvis jeg må give det sådan en perspektivering for dig, altså, så drejer det sig måske også mere om, det her, vi taler om generationsskift, det drejer sig også meget om, at vi rigtig gerne vil have engagement for de unge i det, der hedder selvforvaltning, det, der hedder den politiske arbejde, det, der hedder det frivillige arbejde, og at dem, der har siddet og lavet det her arbejde i mange, mange år, ikke holder de unge væk fra at engagere sig. Fordi hvis man har nogen, der gerne vil engagere sig, så er det værste, det der kan tage lysten til at være engageret i sit samfund væk, eller sit fællesskab væk, noget af det, der kan være mange årsager, men en af årsagerne kan være, at man føler sig nedgjort på ancienitet, eller man er nedgjort på nogle parametre, man ikke kan gøre noget ved, fordi man er jo bare ung, og man er jo bare lige startet. Så du kan jo ikke have 50 års erfaring, når du er 20 år gammel. Og det er noget, man ligesom bliver nødt til at anerkende. Hvis folk har lyst som 20-årig til at engagere sig i noget, så må man nok hellere tage dem til sig og sige, fedt, lad os bruge din energi til noget. Så kan du måske læne dig op af min 50 års erfaring. Jeg tror, det er mere derhen, vi taler om. Det der generationsskifte, det sker jo af sig selv. Okay. Altså, det gør det jo altid, men det er jo mere det der med at udnytte den. Ja, eller ikke udnytte, men give plads til hinanden. Så for at bruge et endnu ikoniske referencer, altså de ældre kristianitter, de er ikke blevet som det nyt plankeværk, der skal væltes, for at de yngre kan komme videre. Nej, jeg tror, grunden til, at man bruger det der generationsskifte i mine øjne, og nu synes jeg selv, jeg er gammel, altså, men sådan er det her en teenager, men grunden til, at der overhovedet er så meget snak om det, det er jo, fordi Christiania er opstået ud af et generationsskifte, kan man sige. Ikke? Hele kulturen i Danmark i 70'erne var jo et stort, ligesom i det meste af verden, generationsskifte. Et hop fra noget, der var virkelig anderledes, til noget helt andet. Jeg tror, det er derfor, der er også så mange christianitter, der i dem, der var unge i 70'erne, som er så opmærksom på, at der skal ske. Altså, de vil gerne. Nu skal I melde jer på banen. I skal ikke lade jer holde tilbage af, at jeg er 70, og jeg har arrangementer, og jeg siger, det er min, og jeg ved, hvordan man gør. Fordi det er jo deres drive. I skal komme og have det samme drive. Jeg er 20, og det er min idé, og jeg ved den. Mm-hmm. Jeg tror, det er mere, fordi der er så meget opmærksomhed på, at det skal være. Mm-hmm. Altså, ja. Man kan også se, at der har været det politiske bevidsthed i Danmark generelt, og også på verdens i mange vestlige samfund, er, at der er mindre politisk engagement blandt ungdommen, end der har været. Det er jo sådan noget, der går op og ned, ikke? Og så i perioder er der meget engagement, og vi savner jo politisk engagement fra unge i Danmark generelt. I gør det? Ja, altså, så, og medlemskaber, altså at man går decideret ind i det politiske arbejde. Altså, der er sket en øget professionalisering af politisk arbejde generelt, så der er mange flere professionelle politikere, med meget mindre, det kan man sige, generelt mindre græsrodsarbejde. Okay. Ja. Spændende. Og så den sidste tema, jeg vil snakke om, det er forholdet til hashmarker her. Og det er også fordi til vores serie i Montreal, i Canada i almindelighed, altså i Montreal, også, de bløde stoffer er blevet ikke legaliseret fuldstændig for 2 år siden. Ja. Og så den store ændring, det har været, at hver provins har dannet sit eget anlæg af statbutikker, der sælger cannabisprodukter, pot og nogle hashprodukter.
Så mit spørgsmål her er, at hvad for nogle perspektiver kan man realistiske drømme om i forhold til hashmarkedet på Christiania i de næste år? Er det noget, som altid vil være et stort problem? Er der nogle perspektiver, at det bliver til sidst legaliseret af den danske regering? Eller er det bare at søge at få en grå zone af tolerans mellem en stor repression og måske legalisering? Hvad kan I se? Hvad ser I i fremtiden? Altså udsigten til en legalisering her i Danmark, de er ikke særlig gode. Det københavnske bystyre har, jeg tror, 3 eller 4 omgange, det ved jeg Ole om, jeg tror 4 omgange, jeg tror det her for et par måneder siden var det sidste gang, at de har sendt en anmodning til Justitsministeriet om at starte en forsøgsordning her i Københavns Kommune med kontrolleret salg af cannabisprodukter. Og uanset om det har været en socialdemokratisk eller en borgerlig regering, så har de altid fået nej. Medicinsk cannabis er på vej til at blive sådan legaliseret, og når man kigger af de steder i verden, hvor cannabis er legal i dag, så har det altid været det medicinske cannabis, der har været spydspidsen. Så på den måde er det ikke helt håbløst, fordi lidt sker der jo alligevel. Men jeg tror, det er lange udsigter. Det vil tage mange år. Det er lange udsigter, ja. Og det er det eneste, der vil skabe en ændring her. Okay. Er der nogle positive konsekvenser, at hashmarkedet er stadigvæk så stærkt på Christiania? Er der negative konsekvenser i forhold til hverdagslivet, i forhold til boligsituation, i forhold til fællesøkonomi? Er det rigtigt, at der kommer mange penge ind i fællesskabet på grund af alle hash-kunder? Altså, hvad synes I om det? Er der nogle konsekvenser med daglige liv og nære fællesskab, som kan ændre for det bedre i det næste år? Ja, det var edderspice med et stort sparet spørgsmål der. Men altså, jeg vil sige, afkriminalisering, legalisering. Jeg tror, der findes en stor løsning i de to ting, men det tror jeg, der findes i det hele taget for dansk social velfærd. Fordi det rammer skævt, og det rammer ukontrolleret, for at sige det mildt. Men om det er decideret, du spørger ind til, om det er sammenhæng i økonomi på den måde, at kunder i hashmarkedet kommer i virksomhederne, det tror jeg ikke, du ser, fordi nu er det mange virksomheder med corona, og de har det rigtig slemt nu her. Men der er stadigvæk mennesker, der kommer og går og er på Christiania. De er bare ikke i virksomhederne. Og så er Christianias virksomheder også meget andet end kaffebarer. Altså, det er jo ikke fordi, at hvis du kommer for at købe 5 gram hash, så køber du også et maleri hos galleriet, eller du går og køber en smuk jernting hos kvindesmedien, eller lige tager en Christiania-cykel med dig hjem. Altså, der er efterhånden heldigvis meget stor variation i virksomheder. Mm-hmm. Så jeg tror også, at Christiania har lært, at skal du have en virksomhed, der bliver sund, så skal du også have en virksomhed, der ikke læner sig op af hashkunder. Altså, fordi det svinger hver dag og hver år, og svinger enormt meget efter, om der er politi eller ikke politi. Så jeg tror, at virksomheder på Christiania ved godt, at de skal satse på nogle andre kunder. Plus, der er ikke marked for det. Aha. Vi håber jo på en legalisering. Vi håber på en afkriminalisering. Ja. Altså, det er, som Claus siger, det har desværre lange udsigter, og det har jo medført, at det her hashmarked gennem mange år får lov til at udvikle sig, fordi antallet af kunder er jo steget siden 70'erne. Folk ryger jo, der er jo langt flere, der ryger cannabis, end der var i 70'erne og 80'erne, fordi det er blevet en del af mainstream-kultur. Det er for alvor blevet normaliseret. Det er noget, du hører om i popsangen på radioen, hvor de synger om ryge hash, og så videre, og så videre, og så videre. Det er bare langt flere mennesker, end folk egentlig, som ikke er i daglig kontakt med det, forstår. Og det har selvfølgelig medført en helt masse kriminelle bander, kriminelle organisationer, der tager ejerskab over det her marked,
fordi der er en masse penge at tjene, så længe det er ulovligt. Og det er en forfærdelig situation at være i, og Christiane er fanget som en lus mellem to negle, hvor Christiane var visionær og sagde, vi skal ikke have nogen hårde stoffer, men vi skal have bløde stoffer. Det fatter den danske regering, resten af den danske befolkning nok også rimelig hurtigt, og vil følge efter os. Det gjorde de bare aldrig. Og det er jo så betydet, at jeg synes, det på mange måder, det her hasmark, den kriminalitet, der følger med, det rider Christiane som en mare. Og det er et emne, der bliver taget op utrolig meget, og det er noget, vi som bestyrelsesmedlemmer kommer til at forholde os til igen og igen og igen, og alle kristianitter forholder sig til det. Og det fylder bare uforholdsmæssigt meget i vores hverdag. Og der er mange andre ting, man hellere har lyst til at tage sig af. Og der er mange, der godt kan lide at ryge en joint, og det er jo fedt at fred være med det, men man skulle have lov til at dyrke sin egen has, eller man skulle finde en løsning, som i Canada. Ja. Men jeg ved også, at i Canada er det jo ikke stadig 50% af markedet er sort marked. Ja, sæt det væk. Du kan, selv med en legalisering kan du ikke fjerne et sort marked umiddelbart med det samme, fordi det sorte marked kan tilbyde det samme stof billigere og hurtigere. Sådan er det bare. Det er altid i alle lande, det er en udfordring. At hver gang man legaliserer noget, de kriminelle grupper vil prøve at tilpasse sig til den nye situation. Ja? Og for eksempel, de sælger meget efter åbningstider. De sælger til mindreårige. De sælger i de kvarter, eller de små landsbyer, hvor der ikke er nogen statbutikker. De sælger billigere. De sælger billigere nogle gange. De har ugens tilbud. De har alle mulige måder for at holde deres... Men de taber langsomt terræn. Hver måned hvert år. Jeg holder mig til det, Kofi Annan har anbefalet i den rapport, at det er, at alle, og det mener jeg personligt, at det eneste vej frem, det er, at vi skelner mellem ulovlige og lovlige stoffer. Så nogle stoffer, der er lovlige i nogle sammenhæng, og ulovlige i andre sammenhæng, for eksempel heroin eller morfinpræparater, ja, som er lovlige i den ene sammenhæng og ulovlige i den anden sammenhæng. Den måde, det destabiliserer egne i verden på lande, Mexico, se på Mexico for eksempel, se på lande i Afrika, der bliver smuglerruter lande. Altså, alt burde være lovligt og under statslig kontrol, eller hvad kan man sige. Ja. Det er uholdbart, og jeg mener, at det her, det er et spil om at holde, som også jeg har snakket med Ole Lykker om mange gange, det er et spil om at holde en sort økonomi som, på stofhandel, som afføder våbenhandel. Så det føder ligesom en trekant af et magtspil, fordi de her... For eksempel Mexico er et rigtig godt eksempel. Mexico eksporterer kokain og marihuana til USA. Der er en meget streng våbenlovgivning i Mexico. Så bliver der smuglet våben tilbage fra USA, som har en meget liberal våbenlovgivning, som bliver solgt til kæmpe profit i Mexico. Så det kører altså begge veje. Det er sorte penge og våben og stoffer. Det hænger altså alt for godt sammen, og så olie, men det er den anden problematik. Og lige tilbage til dit oprindelige spørgsmål, om hasmarkedet i Christiania har en afsmittende effekt på, økonomisk afsmittende effekt, ja, på resten af fællesskabet her. Og der kan jeg sige, at vores fælleskasse, som vi alle sammen betaler vores husleje til, og som også afholder de udgifter, vi har, der er vandtætte skodder mellem det kriminelle hasmarked og vores fælleskasse. Så det vil sige, at hvis en pusher bor i Christiania, så betaler han selvfølgelig husleje for den bolig, han bor i fælleskassen. Men derudover er der ikke nogen, går der ikke nogen penge fra det kriminelle marked i vores fælleskasse. Men den turisme, altså nu er der selvfølgelig en særlig situation med corona, men når man ser bort fra corona, så er der selvfølgelig en stor strøm af turister, der kommer til Christiania. Og en af årsagerne, og det kan man ikke komme udenom, er, at det er Nordeuropas største åbne hasmarked, som er en turistattraktion også. Og alle de turister, der kommer her, de efterlader også nogle penge i beværtninger eller i butikker og så videre, restauranter. Så der er en afsmittende effekt, også økonomisk. Det kan man ikke komme udenom. Og så som en konklusion til i dags interview, jeg vil ligesom give lejlighed til at svare noget, uden at der bliver en bestemt spørgsmål. For eksempel, har I nogle idéer, visioner, fremtidsvisioner? Hvad er det, der mangler her? For eksempel for den kulturelle scene, hvad er det, der mangler som virksomhed? Hvad er det, der mangler som
en slags bolig, en slags fælles faciliteter, altså hvad ved jeg, altså, hvad har I sådan i jeres daglige drømmer om fristadens fremtid? Skal jeg sige det er meget, meget lille spørgsmål. Vi skal være så selvforsynende. Det er min vision. Ja. Lave flere ting sammen. Ja. Ligesom forstærker fællesskaber, det vil være... Man kan sige, jo mindre afhængige vi er af input udefra, jo stærkere er vi i os selv. Så det, jeg kunne godt tænke mig, at vi blev mere selvforsynende. Mm-hmm. Som musiker, hvad vil du tænke på, at der mangler her? Er det der mangler optagelsesfaciliteter, eller der mangler produktionsfaciliteter, scener med publikum? Nej, det er et totalt lækkert sted for musikere. Er det? Der er ikke noget er det stadigvæk? Det er fantastisk. Der er scener og studier og miljø og talent og gamle otter. Og, ja, der er det hele. Ja, det er en stor inspirationskilde. Og hvad er det, Claus, du synes, der mangler her? Hvad der mangler, det... Altså, Christiania er jo egentlig... Altså, det bliver altid omtalt som et stort fællesskab. Jeg anser det ofte egentlig mere som en stor samling af individer eller egocentrikere, som har fundet en fællesnævner, en laveste fællesnævner til at kunne fungere sammen. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig, at den fællesnævner, den er blevet større. Altså at Christiania agerer mere som fællesskab. Og det betyder selvfølgelig også, at man i mange henseender for at gavne fællesskabet, også skal indskrænke individernes udfoldelsesmulighed. Det kan godt give konflikter, men jeg synes, nogle af de konflikter er værd at tage. Mm-hmm. Spændende. Mm. Jamen, jeg synes, vi skulle prøve at være lidt... Christiania er opstået ud af at være enormt visionær, kan man sige. Eller at nogen, i hvert fald i det fællesskab, var visionær. Det kunne jeg godt tænke mig, vi var mere. Mm-hmm. Ja. Der havde jeg virkelig snakket om generationsskifte. Det kunne være fedt med nogle helt unge mennesker, der var lidt mere visionære om, hvor vil vi være om 50 år? Det er spændende. Det er hvor skal vi hen? Og så når vi ved, hvor vi skal hen, så finder vi ud af at komme derhen. Ja. Sådan virker det altid med mennesker. Hvis de ved, hvor de vil, så finder de derhen. Fremtids fristad. Hmm? Ja. Og som samfund... Fordi det er jo det, vi ligesom brander. Vi er byen i byen, vi er vores eget samfund. Men vi mangler nogle ting for at være et helt samfund. Aha. Den helt nemme fortolkning er, at vi mangler ældreboliger. Vi mangler alderdomshjem, hvor vi passer vores gamle. Jeg har rigtig mange venner, som er plus 70. Og det gør enormt ondt, hver gang de bliver der, hvor de kan ikke længere bo i deres egen bolig. De får hjælp, de får al mulig hjælp og støtte til at finde en ældrebolig og finde en beskyttet bolig, og de ryger ud i byen, og så ser jeg dem ikke mere. Før en dag får jeg på Facebook, de er død. Okay, trist. Det kunne godt tænke mig, at man havde den del inde i Christiania. Ja. Fordi det må også være en meget mærkelig følelse. Forestil dig at bo her i 45 år og blive gammel, og lige pludselig kan du ikke gå ordentligt, så du kan ikke bo i dit rum, og du kommer plejehjem. Og førhen havde du 5 naboer, der hver dag, hej, hej, og hvad laver du, som du har kendt hele dit liv. Og så hele din livshistorie ligesom forsvinder. Det synes jeg er sørgeligt. Og Christiane er god til at sige, at vi har gensidig respekt, og vi forstår hinanden. Den kobling skal vi så også lave der, ikke? Ja. Fordi vi er enormt gode til at have børnehaver og vuggestuer og ligesom at, kan man sige, få frø til at spire, lære, det her er Christiania, og du har frihed under ansvar, og du får lov at prøve af og gøre. Så skal man også ligesom slå sløjfe på den i den anden ende.
så tak skal I have, og det bliver spændende at se, hvordan det bliver